I denne korte demovideo viser jeg skærmbilleder af, hvordan Horibo webappen kommer til at se ud, og hvilke oplysninger der er muligt at se i denne webapp. I webappen er de mest relevante oplysninger om kommunernes børne- og familieafdeling samt kommunernes PPR-afdeling. Du logger ind via Klinik Plus med et enkelt klik i dit eget lægesystem, og her har man barnet eller den unge CPR-nummer i kontekst. Oppe for oven her ses lægen, der er logget inds navn, lægeklinikken og ydernummeret. Heroppe er der informationer på barnet, altså alder, navn og CPR-nummer, og det samme går igen hernede. Dette er et skolebarn, det vil sige, at der er informationer på skolen, altså navn, klassetrin, adresse, telefonnummer og e-mailadresse på skolen. Her kan vi dog ikke garantere, at det er sikker mail. Skolelederen står også anført her. Nede på familieområdet i Korsbæk Kommune ses der her, at der er aktive sager på barnet. Det vil sige, her kommer der til at stå aktive sager siden 4. juli 2024 for eksempel. Og så vil der være informationer på afdelingen, altså navnet på afdelingen, adresse, telefonnummer og telefontider på afdelingen. Der vil også være angivet et lokationsnummer på afdelingen, og det er muligt at klikke her og kopiere lokationsnummeret, tage det med over i sit eget lægepraksissystem og skrive en korrespondance til denne afdeling. Derudover er der informationer på den primære kontaktperson og andre kontaktpersoner. Samme informationer ses herover på PPR-området. Der vil også stå, at der er en aktiv sag siden en given dato, og der vil være de samme informationer på PPR-afdelingen herover. Hvis vi hopper videre til det næste skærmbillede, så ses her, at det er samme barn, samme skoleoplysninger ses her, og så er det her et eksempel på, hvor der ikke findes sager i familieområdet. Der vil kunne stå en tekst, hvor der står, at der ikke er fundet sager inden for de seneste f.eks. 6 måneder, da der ikke kan hentes data fra i det her tilfælde Korsbæk Kommunes fagsystem, men der dog stadig kan eksistere sager i den her afdeling. Dermed er der stadigvæk angivet afdelingens navn og informationer heriblandt adresse, telefonnummer og telefontider og lokationsnummeret. Og under PPR-afdelingen er der et andet eksempel, hvor at det med sikkerhed kan siges, at der ingen aktive sager er inden for de seneste f.eks. 6 måneder. Der vil dog altid være informationer på afdelingsniveau her også.